Og så der er i hvert fald kant. Hvad er det for nogle konkrete ting, som I mener, I adskiller fra ved blandt andet budgettet, hvis man skal tage noget til? Ungdomsarbejdsløsheden er eksploderet de sidste 5 år. Jeg har lige været inde og set en rapport fra Erhvervsrådet, som har lavet en også rapport, der siger, at ungdomsarbejdsløsheden i Kloster PT er 15%. Altså 238 personer har ikke noget arbejde. I juni 2008, der var tallet 2,5%. Så mens at de blå og de, hvem de nu hedder, lyseblå, har siddet på som magten, så er det kun gået en vej. Og det er, at der er blevet flere unge, der ikke har noget at lave. Det budget, der er lavet nu, der har man indlagt en besparelse på området. Så man går lige ud og sparer på området, i stedet for at tilføre det penge. Sådan så man kan få gang i de unge, og de kan få også et arbejde. Ungdomsarbejdsløsheden som et problem, og måske især på Vestegn. Jeg mener, at det ligger på 14% på landsplan af ungdomsarbejdsløsheden, altså en procent point over. Er det noget, som I har gjort nogle tanker om i Glostrup-listen? Jamen, der er mange tiltag, der skal til for at få folk i arbejde, men en af dem er blandt andet uddannelse. Mere uddannelse, bedre uddannelse. Så tror vi på, at det bliver lettere at komme i arbejde, men der skal også være nogle job. Uanset om det er til de unge eller til de ældre, så skal jobbene jo være der. Og der skal laves nogle tiltag i erhvervslivet for at få nogle flere job. Hvordan får man de unge i Glostrup til at uddanne sig noget mere? Hvordan får man de unge i Glostrup til at uddanne sig noget mere? Der skal jo være nogle muligheder for at gøre det, og der skal være nogle steder, blandt andet at bo, når man uddanner sig, mens man uddanner sig. Der skal være en økonomi til det. Man skal ikke nødvendigvis flytte langt væk hjemmefra for at tage en uddannelse. Vi går stærkt ind for, at man får skabt nogle muligheder for at lave nogle ungdomsboliger eller noget kollegie i Glostrup. Vi ligger super godt til det, fordi vi ligger tæt på alle de store uddannelsesinstitutioner. Der er sådan nogle lige langt til Københavns Universitet og til Roskilde Universitet og til mange af handelsskolerne og andre institutioner. DTU for eksempel. Men jeg tror også på, at hvis vi får et større boligsted, måske et stort kollegie for uddannelsessøgende, så vil man også trække uddannelser herud. Og det behøver det jo altså ikke. Men lærepladser, alt hvad der overhovedet kan tiltrække unge til at opmuntre dem til at tage sig uddannelser. Billige ungdomsboliger, det er noget, du... Ja, desværre er der ikke noget, der hedder så kant her, så det er vi også helt enige i. Ingen kan det. Der skal være noget, man kan betale for det SU, som de blå så har, og de røde så har venner og skærer i. Så er enige. Erhvervsuddannelser. Der findes et tilbud i Glostrup. Hvad er det, man kan få flere til Glostrup ifølge jer, eller noget? Det er jo sagen, som regulerer. Så det er jeg ikke noget. Hvis man skal blive ved partifarven og sådan, så har I jo i Glostrup-listen haft lidt uenigheder med flertalsgruppen her undervejs i den her periode. Efter et valg, hvis man stemmer på jer, hvilken borgmester kan man så forvente, at der sidder ved magten efter 19? Man kan forvente, at der kommer den borgmester, som der bliver valgt. Og hvem bliver det? Det ved man ikke, før valget er slut. Man kan ikke bare gå ind og ikke få stemmer nok. Og Glostrup-listen har ikke nogen, de vil pege på umiddelbart? En vi sådan lige har besluttet for på forhånd. Som sagt, så kommer det jo rigtig meget an på, hvem der får stemmer nok til at kunne være borgmesterkandidat. Så det kan jeg ikke svare på. Det kræver jo også et eller andet sted, at man overhovedet kan finde noget at samarbejde om. Sådan er det jo. Selvom I er lidt uenige med de røde eller blå, eller hvad du kalder dem, med Peter Sørensen som borgmester, vil det være noget, du stadig kan forestille dig? Ja, det kan jeg godt. Men så har vi lige diskuteret med Mogens, eller ikke med Mogens, med hvad der så gav før. Så kommer det jo helt an på, hvordan valget kommer til at være. Og så må man jo tage det, som det kommer der. Det kunne i princippet også være mig.